Fordi jeg sagde, hey, jeg er ung, jeg hedder Thomas, hey. Thomas Helmig er dobbelt så gammel som mig, han er 42, jeg er 21, hey, sagde jeg. Men det er jo ingenting i forhold til hans publikum. Det var i fritidsordningen i landsbyen Gylling, at Thomas blev introduceret for musikken. Så er der en pædagog i SFO'en, som der hiver de der vilde drenge ned i øvelokalet. Dem der lynhurtigt fandt ud af, at de ikke var særlig gode til fodbold. Vi ville så slæbe derned, og så skulle vi jo bare spille musik i stedet. Ja, ham med Tommy Brandt, det var der nogle rødder, altså. Det var det da. Men nogle gode drenge, nogle gode rødder. Man kan være rolig på mange måder, men han var det på den gode måde. Der var fuld fart på ham. Opvæksten i det jyske har sat sine spor. Thomas har holdt begge ben på jorden, trods sin drøm om en musikkarriere. Jeg ved ikke, om det er en jysk besked, eller hvad det er, eller om det var min far, tror jeg. Som der, når man sagde, der var lille, sagde, jeg vil leve af at spille musik. Thomas, du skal lige gå i gymnasiet først. Jeg vil ikke gå i gymnasiet, jeg vil spille musik. Jo, du skal gå i gymnasiet. Så kan vi tage den derefter. Den store opmærksomhed har givet Thomas mange fans. Det er lidt underligt, synes jeg. Lige i starten så er det rigtig mærkeligt, at man skulle skrive autografer. Ja. Men jeg ved det. Hvordan oplever du sådan i hverdagen, at du får fans opmærksomhed? Det er sådan nogle gange, hvor vi bare går rundt, så kommer folk hen og siger, hej, må jeg ikke lige få en autograf? Og i starten var sådan lidt, hvorfor? Jeg skriver rigtig grim, men jeg kan da godt skrive en lille klat, hvis du bliver glad. Gylling, jeg ved det ikke. Jeg tror, der bor 800 mennesker. Måske 1000, jeg ved det ikke. Lille bitte by, hvor alle kender alle. Og ja, der er en lille bitte brus, og så er der en lille skole og en lille efterskole. Gylling er en lille by, og alle kender hinanden. Så det var en stor omvæltning for Thomas at flytte til København. Men Thomas nyder Nørrebros mangfoldighed. Det lugter ikke engang, som om man er i Danmark, og det føles slet ikke, som om man er i Danmark. Og der er gader, hvor jeg ser dansk og blegfed ud, når jeg går igennem. Altså, det er sådan helt dejligt, at der bare er det der med, at der er plads til alle mulige forskellige. Specielt lige i starten, kan jeg huske, at jeg flyttede over. Det var sådan helt, hvor er det sejt, at børnene ikke vender sig om og peger efter mig og sådan noget. Fordi det gør de jo nogle gange. Tak for i dag. Jeg hedder Thomas.